Velkommen til AAU Play. Mit navn er Jakob Storstrup, og jeg er professor i reguleringsteori på Aalborg Universitet. Min forskning bringer mig vidt omkring fra satellitter og robotter til selvkørende biler. Men det meste af min forskning det bliver anvendt inden for energisystemet, og det er det, jeg vil tale om i dag. I lyset af de her foruroligende klimaforandringer, så besluttede Folketinget med et stort flertal i juni 2020, at i 2030, der skal vi have nedsat vores CO2-udslip med 70 procent. Målet er ambitiøst. Opgaverne i den sammenhæng, de er vanskelige og de er omfattende. En af de største og vigtigste opgaver i den forbindelse, det er omstillingen af energisystemet, så det bruger mindre kul, olie og gas. Og det er i sig selv en uhyre vanskelig og meget omfattende opgave. Men den gode nyhed, det er, at i princippet, så ved vi, vi ved faktisk, hvordan vi skal gøre lige præcis det. Og der indgår fem ingredienser i den ret i at skabe det grønne energisystem. Og de fem ingredienser det er energieffektivisering, det er indførelse af en hel masse vedvarende elkraft, især en masse sol og vind, det er elektrificering af alle sektorer, det er sektorkobling, og så er det digitalisering. Og i det følgende, så vil jeg komme ind på de her fem områder i mere detalje. Og den første ingrediens, det er altså energieffektivisering i den grønne omstilling. Og øh, det handler om at bruge mindre energi, fordi den mest bæredygtige energi, vi kan bruge, det er den, vi slet ikke bruger. Og øh, min forskning i den forbindelse, det drejer sig især om at indbygge intelligens i alle vores produkter så de kun bruger energi, når det er strengt nødvendigt. For eksempel så kan en intelligent cirkulationspumpe, der forstår varmeforbruget i huset, den kan reducere sin omdrejningshastighed, så den kun bruger en fjerdedel af energien. Den næste ingrediens i den grønne energiomstilling, det er sol og vind. Og heldigvis så er vi rigtig godt i gang med at etablere vind- og solkraftværker. Vindkraft leverer over halvdelen af den elektriske energi i Danmark. Solkraft er langt mindre udbredt. Der er en udfordring med vind og solkraft, fordi deres elproduktion, den afhænger så meget af vejret, så derfor er der en kraftig variation i elproduktionen fra sol og vind. Og det, det, er faktisk et væsentligt problem, fordi elektrisk energi, det er svært at lære, og store batterier, de er rigtig dyre. Heldigvis så hjælper det så lidt på det problem, at vindkraft og solkraft med et matematisk udtryk er stærkt negativt korreleret og det betyder populært sagt, at når solen skinner fra en skyfri himmel, så blæser det statistisk set lidt mindre. Og når der er en voldsom vind og virkelig gang i vindbøllerne, så er der tit overskyde, så der kommer mindre el fra solkraftværkerne. Og det betyder, at hvis man vælger den rigtige fordeling af sol og vind, så kan man faktisk nøjes med en lidt mindre lagerkapacitet elektricitet. Og i den første opgave i opgave 1, der skal I prøve at regne på lige præcis det. I opgaven, i opgaven der har vi en gruppe af huse, og de bliver forsynet med et antal vindmøller og nogle solceller. Og så er der et, et ellager til rådighed, hvor man kan lære en del af energien, når der ikke er nok sol og vind. Og i opgaven, der skal I prøve at finde den rigtige kombination af vindkraft og solkraft, så vi får den mindst mulige batteristørrelse. Og vi kunne se, at den optimale batteristørrelse, den er noget mindre, end hvis man kun har vind eller sol. Og det peger måske på, at vi i Danmark ikke har den helt rigtige strategi, fordi vi har en hel masse vindkraft, men vi har faktisk ikke så meget solkraft. Så fra det perspektiv burde man måske have en anden blanding. Men der kan så være andre grunde til at have mere vindkraft. For eksempel så er vi i Danmark førende inden for produktion af vindmøller, men vi er, vi er knap så langt fremme i produktion af solkraft. Den tredje ingrediens i den grønne omstilling, det er elektrificering. Danmark får to tredjedel af sin elektriske energi fra vedvarende kilder, men det er kun en mindre del af den samlede energi, der er elektrisk. Derfor kommer kun en tredjedel af det samlede energiforbrug fra vedvarende energikilder. Og for at kunne gøre det samlede energiforbrug mere grønt, så skal vi derfor elektrificere den del af energiforbruget, der i dag kommer fra andre energikilder end strøm. Et eksempel på elektrificering, det er transportsektoren, hvor man introducerer elektriske køretøjer. Jeg har selv kørt elbil i mange år, og jeg er glad for, at min personlige transport ikke bidrager i samme grad til CO2-udledning, og i øvrigt heller ikke til støjforurening og lydforurening i helt samme grad. Men den tunge trafik, for eksempel med lastbiler, den er meget sværere at elektrificere. Og i den forbindelse, så taler man rigtig meget for tiden om noget, man kalder øh, Power to X. Og Power to X, det handler især om at skabe grønne brændsler ud fra elektricitet. Og dermed er det jo så et eksempel på elektrificering. Og ideen er altså, at man kan erstatte sådan noget fossilt olie, som det her, det er hentet op fra undergrunden og skaber dermed ekstra CO2 i atmosfæren. Sådan noget her, det vil man gerne kunne erstatte med sådan noget som det her. Det er fremstillet ved hjælp af genanvendt CO2 og brint, der er skabt ved hjælp af elektrolyse. Så er det forbundet i en kemisk proces og elektrolysen kommer så fra vindmøllestrøm, som man ender med at, få det helt grønt. Og ideen er så, at i stedet for at komme det fossile olie på den tunge trafik, så bruger man den grønne, det grønne brændsel til at, i den tunge trafik, lastbiler, fly og den slags. Den fjerde ingrediens i den grønne energiomstilling, det er sektorkobling. Når for eksempel et stort datacenter bruger strøm, så skal vi selvfølgelig sørge for, at det er grøn strøm, der bliver brugt til det formål. Men strømmen, den ender som varme i datacenteret. Og i stedet for at lukke den varme ud til omgivelserne, så er det simpelthen en, en meget bedre idé at samle energien op og bruge den varme, for eksempel til opvarmning af bygninger. Og det er et eksempel på sektorkobling. Sektorkobling mellem... Elsektor, industrisektor og varmesektor. Som et eksempel på sektorkoblingen mellem transportsektor og elsektor, så kunne man tage intelligent opladning af elbiler, hvor man prøver at oplade elbilerne, når der er mest sol og vindkraft. Hvis vi gør det, så kan vi få mindre behov for læringskapacitet, og vi kan stille mindre krav til udbygningen af elsystemet i forbindelse med elektrificering, som ellers bliver rigtig dyrt. Og i opgave 2, der skal I prøve at regne på en bolig, som har et solcelleanlæg og et batteri. Og udover det almindelige forbrug i hjemmet, så har familien brug for at opleve en, en større elbil, faktisk præcis samme størrelse som min. Den skal lades op om aftenen og om natten, og det skal I prøve at gøre på en måde, så I fordeler opladningen, så det maksimale træk, som huset laver på det fælles elnet, bliver så lille som muligt. Og I vil kunne se, at man kan nedbringe det her maksimale træk, en del. Og de fleste moderne elbiler, mere moderne end den her, de er faktisk forberedt for den her type af intelligent opladning. Den femte og sidste ingrediens i den grønne omstilling, det er digitalisering. I de to opgaver, der hører til denne video, så bruger I en masse data til at gøre energisystemet mere fleksibelt og mere effektivt. Den samlede mængde data i vores energisystem er helt enorm. Og for at komme til bunds i mulighederne for at gøre energisystemet mere omkostningseffektivt og for at undgå energispild, så skal vi samle alle de data, de enorme mængder data, på tværs af alle sektorer. Men vi skal også have nogle effektive algoritmer, som kan lave alle de beregninger, som I har gjort manuelt i de to opgaver, og de skal gøres automatisk i enorm skala, og så skal de gøres lynhurtigt. Algoritmerne, de skal kunne styre energien i hele energisystemet lynhurtigt sekund for sekund. Og det er faktisk lige præcis den type algoritmer, som mine kolleger og jeg arbejder på at have parat i takt med, at det grønne energisystem begynder at tage form. Vi arbejder på højtryk. Det er en enorm forskningsopgave, og vi arbejder virkelig under tidspres, men det er også virkelig spændende og motiverende at være med til at levere en, en vigtig og en afgørende komponent for at imødegå og bremse de klimaforandringer, som desværre er i gang. Tak fordi I lyttede med, og god fornøjelse med opgaverne.